var sidste gang. Jeg troede, det var sidste gang for i år. Men nej, vi er tilbage. Tilbage med de blå. Sidste kamp. Pokalkamp i Aarhus. Sidste gang i denne her sæson skal vi op og støtte drengene i en sidste pokalkamp. Inden vi skal så videre til næste sæson i pokalturneringen, så vi skal på med trøjen. Der kom den på. Tilbage med drengene. Sidste kamp for i år. Vi skal have en sejr med hjem fra Aarhus og en videre arrangement i pokalen. Let's go. Velkommen til sidste video med Mors Tyger i år. Så er vi inde i hallen klar til kamp for de blå. Sidste kamp i år. Det er sejren her. Drengene på banen til sidste kamp for i år. Pokalkamp mod Aarhus HC. Det er sgu lidt weird, hvad det er. En tidligere topspiller Jens Fredsgaard har ledet på holdet. Stopper i Aarhus HC og også i Skæring, som det hed førhen. Vores her EU Skæring, Idrætsforening. Det er et stort gæstligt projekt. Det betyder meget for folk her i omegnen, den mand. Sidste kamp flottes her med i gang i den her sæson mellem Aarhus HC og Mors Thy i sidste runde inden den her sæson er overstået i cupturneringen. God kamp. Første angreb giver første straffekast, og det giver ikke første mål! Simon Lue er jo perfekt. Fantastisk god start i målet. Første mål i dag bliver scoret af Aarhus HC efter 3 minutter. Skulle der gå. Og så har vi også åbnet den her pokalkamp. 1-0 til Aarhus. 1-1. Altså en Lotting målscore for Mors Thy. 1-1. Spillede, ja, cirka 4 minutter, som vi kan se. Spiller 5 minutter i Aarhus. Thymand brænder i første omgang på Fredsgaard, og så scorer han på returen. Så er der måske mulighed for noget kontra her. Men... Straffe til Mors Thy. Spillede 6 minutter. Lasse P. Og stillingen er 3-3. Let's go. Godt, Lasse. Straffe nok en gang til... Nok en gang med samme resultat. 5-4 til Mors Thy her. Spillet 9,5 minut. 5 mål til hver. Spillet 10 minutter. Det er et mål i minuttet. Det er ikke en super god start for Mors Thy. Det skulle han lige have været foran med et par stykker, men ja. 5-5 efter 10. Kongen redning af Svend i den ene ende, og skal det straffes i den modsatte ende? Det skal det! Let's go, mand! Sådan! 6-5, spillet 13 minutter. Så er der kun, skal det straffes, spillet et kvarter i øvrigt. Og stillingen er... 7-6! Det er Mors Thy. Sådan der. Klasse, Lasse. Nu står der 9-6 til Mors Thy. Nu begynder de at trække lidt fra, og Svend han begynder også at tage fra i målet. Og der er frit mål! Der er frit mål! Okay. Spillet 18 minutter. Stilling 9-6 til gæsterne fra Mors. Så man har været lidt lyst til at sige, når man er i Aarhus. Kom så det Wii. Det er dem, der fører 9-6. Spillet 20 minutter her i Aarhus. Stillingen er, som det var ved timeouten, 9-6. Og jeg ikke på en scoring efter de næste 2 minutter, så der lige kommer ind her. Med Svane. Ja, der var dommeren. Der.
og det gør der Tim Sørensen. Let's go. Han lægger støvlen på hylden efter den her kamp i øvrigt. Niels Aasen tager timeout efter 23 minutter. Vi fik jo ikke lige sagt, at Aarhus HC fik også scoret efter deres timeout. Og stillingen er 11-7 her efter 23 minutter. Jeg fik ikke lige opdateret, men 4,5 minutter til pause her i Aarhus. Stillingen er 12-7, og Aarhus Thy begynder så småt og trække fra nu. 5 måls forspring. Og kan det blive til 6 her? Det bliver det ikke i den her omgang. Så bliver det scoret, så må vi se, hvad navnet var. 14-7, dobbelt op. Nå, okay, det fik vi ikke engang at vide. 5 sekunder tilbage, og den tager Svend. Og den bliver skåret væk her. 15-7 efter første halvleg. Den sidste første halvleg i denne sæson på Mors Thy ender med en solid 15-7-føring. Jeps, halvleg som sagt 15-7. Så hvad siger du? Vi holder i kvarters pause og vender tilbage, når en halvleg den går i gang. Så spillerne er kommet på banen til de sidste 30 minutter. 15-7 efter første halvleg. Og det har været forholdsvis solidt for Mors Thy, kom så her i anden halvleg. Jeps, så vi starter anden halvleg. 15-7 efter første. Ja, over dobbelt op. Og lad os nu håbe, at de bare holder den her stille og rolig anden halvleg. God anden halvleg. Og sidste kamp i. Sidste halvleg i øvrigt, så. Frederik Bjerre over for ham der har jubilæum. Og det ender med et mål. Let's go! Så hedder det plus 10 i anden halvleg. 17-7. Hold da kæft. Ej, igen er der. Der er det kun plus 2, men sammenlagt 17-7. Så scorede Aarhus HC også. For første gang i anden halvleg. 8-17. Ja. Så kom de også sammen. Martin Lørlund, han er altså konge her i klubben, åbenbart. Det er også hans sidste kamp. Spillet 5 minutter anden halvleg. Dobbelt op. 18-9 til Aarhus Thy. Det er bare lidt et spørgsmål, tror jeg, om sejrens størrelse af anden halvleg. Stilling 21-10 nu. Og hvis I på de sidste 30 minutter, der har Aarhus HC scoret 5 gange. Ej, og den røg så i mål, den her. 6 gange har de så scoret nu. På, der er altså stillingen 5-5 efter 10 minutter. Nu står der altså 21-11 efter 40. Og ja, det er lige ved, at det tager den. Stillingen 12-22 til gæsterne. Lidt spøj situation. Svend Rohave forsøger at få fat på bolden, og så sparker han inden for at få den væk til Mors Thys fordel. Det må man selvfølgelig ikke, og derfor giver det 2 minutter. Lidt spøj situation. Kvarter tilbage i denne sæson. Dobbelt op. Nok en gang. 24-12. Og det har været kontrolleret indtil det anden halvleg. Så blev det igen 2 minutters udvisning til Aarhus. Spillede 20 minutter, anden halvleg spillede 50 minutter i det hele. Og stillingen er 27-15 til Mors Thy. Stille og roligt. Sejr det her. Muligvis en af de sidste straffekast, hvis ikke den sidste, som Frederik Bjerre, han sætter ind i Mors Thy trøjen. Dem har han lavet mange af i den her sæson, og for Mors Thy det hele taget. 28-15, ja, spillede 20 minutter anden halvleg, 10 minutter igen. 5 minutter tilbage her i Aarhus. I det nordlige del af Aarhus. Stillingen 30-19, og de er faktisk kun bagom med 2 i anden halvleg. Stillingen var jo 5-7 ved halvleg, så de er endelig fuldt godt med her i anden halvleg Aarhus. Og hele Aarhus rejser sig op for Nørlund. Det er altså flot at se, og han klapper altså selv alt dernede. Det er smukt at se, det er også det håndbolden, det kan. Det slutter her. Og Tommy Nørlund og for Mors Thy, det slutter også. Tim Sørensens karriere. 33-21 i Kassons aller sidste kamp. Det var aldrig rigtig spændende, men det var også for at se en håndbold fra en helt anden hylde. Ja. Tak for i år. Det tager jeg lige helt af, når vi kommer uden for alle her. Men tak for I alle kampene for i år, må jeg sige. Og stort tillykke med sæsonens sidste sejr. Og vejret udenfor, jamen det siger meget godt om den, ja, trist, at der ikke er flere håndboldkampe for Mors Thy for i år. Så må vi se,
om jeg kommer til nogle kampe i Mors i næste sæson, men det er i hvert fald slut for det næste lange stykke tid. Som sagt, vi ved ikke, om der kommer nogle udekampe, hvor jeg tager til Mors Thy, men vi har ikke så mange penge at gøre godt med det næste stykke tid, så det bliver ikke så mange Mors Thy-videoer, der kommer det næste stykke tid. Det var den sidste kamp for Mors Thy for i år, og så må jeg som sagt se, om der kommer nogle flere næste år, men jeg håber virkelig, at jeg er nødt til at sætte pris på de her videoer, og hvis I kunne lide den her den sidste, må jeg også gerne give den et like. Og det er lidt vemodigt, men ja, alt godt har en ende, og så må vi se, hvornår det bliver næste gang. Vi ses i hvert fald igen på den anden side af sommerferien med Mors Thy-videoer, så håber jeg, I får en god sommer derude. På gensyn.